De danske virksomheder har haft stor succes. Der er ligefrem tale om en markant stigning, en markant rekord. Og i den anledning har jeg inviteret møbelkongen Jakob Rauf. Velkommen til. Nej, tak. Og lad mig lige høre, altså til de danskere, som der står derude i Danmark og ønsker at starte sin egen, har du sådan et råd eller noget? Ja, det kan du faktisk tro, jeg har. Ja. Det kaldes en SWOT-model. Ja. Det viser blandt andet de stærke og svage sider, muligheder og trusler. Ja. Så ved vores virksomhed for eksempel, der er en stærk side. Det er vores eksklusive produkt, vores høje pris og vores meget kendte brand her i Danmark og udlandet. Ja. Og en svag side, det er blandt andet, at vi har mange sygemeldte her for tiden, som er inde på hospitalet med kræft. Nej. Og en mulighed, det kunne være, hvis en af vores konkurrenter, som blandt andet IKEA, de går konkurs, fordi så vil vores salg jo stige. Og en trussel, det vil være blandt andet finanskrise, fordi så vil folk hellere gå ud i IKEA, fordi de er villigere at købe deres produkter. Jeg forstår. Ja. Har man så sådan en udvidet model? Hvad til den der, som du siger? Det kaldes en tavs. Ja. Der tager man nogle af de forskellige ting, blandt andet en fordel og en trussel, og så blander man det sammen og får en fordel ud af dem. Interessant. Lad mig høre her, Rauf. Er der sådan et hierarki af folk, som tager af forskellige beslutninger i firmaet? Det er der faktisk. Vi har sådan 3 niveauer. Det er operativt, taktisk og strategisk niveau. Den første, det er sådan mere på daglig basis. Det er bare sådan medarbejdere og sådan noget, der foretager. Det er blandt andet at købe papir hjem og sådan noget. Så nummer 2, det er sådan cheferne, indkøbscheferne og sådan noget. Og det er så 1 til 2 år. Og den sidste, det er strategisk. Det er så 2 år længere frem. Det er så topbossene. Ja, okay. Ja. Det kunne være at flytte til udlandet. Ja, selvfølgelig. Jakob, lad mig lige høre. Hvis at man har planer om at også starte op selv, har med flere produkter, har du så også en model for sådan noget? Ja, nu hvor du spørger, det har jeg faktisk. Det hedder Boston-modellen. Ja. Viser 4 felter: hund, malke, ko, spørgsmålstegn og stjerne. Og så, det er sådan nogle runde bobler, kan man kalde dem. Så jo større du er, jo større en omsætning har du. Så findes der i bunden noget, der hedder en relativ markedsandel. Det fortæller om, hvor stor du er i forhold til den største konkurrent. Så om du er mindre end, eller om du er større end den. Så er der noget, der hedder markedsvæksten. Og det er hvor mange produkter, der er blevet solgt til det sidste år. Eller sådan i procent, hvor mange flere, der er blevet solgt. Jakob, lad mig høre. For at have alle de her produkter, det må have en nedgang og sådan noget før eller siden. Har du sådan en model, som der viser dens levetid? Ja, nu hvor du spørger faktisk. Det kaldes en PLT-kurve. Det viser dit produkts levetid. Fra det først bliver kendt i etableringsfasen, eller hvor det bliver lavet, så kommer det i vækstfasen, hvor folk begynder at kende til det. Og så modningsfasen, der er sådan helt på toppen. Det er der, hvor der bliver solgt mest og sådan noget. Og så efter det tid, så kommer der så i nedgangsfasen, hvor der så kommer noget mere spændende med et nyere produkt. Og så folk gider at købe det mere. Okay.